Chance vokser i øjeblikket og har gjort det i lang tid. Vi har været vant til at hele tiden at blive en lille smule større, nogle gange i nogle hop, men for det meste forsøger vi at vækste stille og roligt, så vi kan få nye dygtige folk ind og stadig bibeholde det, der er vores chancekultur, vores chanceånd, mens vi får nye udfordringer, større kunder og flere markeder. Det, der kendetegner Chance tilgang til projekterne, det er, at tingene skal være i orden, og vi benytter en del tredjeparts API'er, og hvis ikke de er gode nok, så laver vi dem selv. I dag har vi i Chance 3 produkter. Tidligere år har vi haft andre produkter, og i fremtiden vil vi have nogle nye produkter igen. De her skift foretager vi ved, at vi er på en teknologisk platform, som følger med tiden, og så udvikler vi i moduler, som kan sættes sammen i konkrete produkter. Og det betyder, at vi kan kigge langsigtet på de ting, vi laver, og kan lave spændende ting, som skal bruges både i dag og i morgen, og nogle gange endda om 10 år.